I dag skal det handle om laseren. Når vi handler ind i supermarkedet og kommer frem til kassen og skal betale for vores varer, jamen så tager serviceassistenten typisk vores varer og scanner dem ind en efter en ved hjælp af deres laserscanner. Vi hører typisk den der karakteristiske bliplyd, hver gang en vare bliver scannet ind, og vi ser også mange gange dette lysfænomen, som tegner sig på vores varer, når indscanningen foregår. Hvad vi måske ikke tænker over, er, at det faktisk er en meget tynd laserstråle, som bevæger sig rundt i et meget specielt mønster, som netop giver mulighed for at afkode varens pris. Laseren bliver brugt utrolig mange steder i hverdagen. Men vi tænker faktisk ikke mange gange over i dag, hvor fantastisk laseren egentlig er. Og at den faktisk er en meget væsentlig del af hele vores moderne samfund. Men hvad er laseren egentlig for noget? Ja, laser det står faktisk for Light Amplification by Stimulated Emission Radiation. Hvilket betyder, kort sagt, at lys kan blive forstærket ved passage gennem et medium. Det er sådan, at hvis vi sender en lille portion lys ind igennem et lasermedium, så vil der komme en meget større portion lys ud på den anden side. Det var en effekt, som allerede blev forudsagt af Einstein i 1917, men det er først her for 50 år siden, man faktisk første gang så dette fænomen i virkeligheden. Det er et fænomen, som vi ikke ser ofte i hverdagen, eller man ikke ser i naturen, fordi det vi ser typisk, når vi sender lys ind i et materiale, som for eksempel sådan et glas mørkt øl her, hvis jeg sender noget laserlys ind i den, så bliver det nærmere absorberet end forstærket. Så for at få laservirkning, så er man nødt til at præparere sit medium på en bestemt måde, sådan at det kommer i en meget ustabil tilstand, sådan at bare ved påvirkning af ganske, ganske få kvanter af lys, også kaldet fotoner, jamen så vil det udløse en lavine af fotoner, og dermed skabe en meget stærk lysstråle. Sådan lasermedier, det kan være mange ting. Et mulighed, det er sådan et halvlederstof, som sidder inde i sådan en normal diodelæser, som jeg har her i min laserpointer her, som ved at pumpe det system med noget elektrisk energi, jamen så kan vi få det her medie op i den her meget ustabile tilstand, hvor det så begynder at udsende fotoner og lave laservirkning. I modsætning til lyset, som kommer fra solen eller fra en god gammeldags glødlåstrådsplager, så er lyset fra en laser meget monokromatisk, det vil sige, at bølgelængden er meget, meget præcis. Og det vil jeg gerne prøve at illustrere her med et lille eksperiment. Her har jeg en glødetrådspære, som jeg kan tænde, og jeg har en optisk fiber, hvor jeg kan sende lyset fra glødetrådspæren over i et spektrometer, som kan måle lysets bølgelængde profil. Og hvis jeg lige laver en lille skift på min computer her, så her på skærmen, der ser I så op ad aksen her intensiteten af lyset, og hen ad x-aksen her ser I bølgelængden af lyset. Det område, der er markeret her fra omkring 400 nanometer op til 800 nanometer, det er det område, hvor vi kan se lys med øjet. Og vi kan se, at sådan en glødetrådspære giver faktisk lys i stort set hele området her. Kigger derimod på en laser, som jeg har en monteret her. Det er faktisk den samme type laser, som jeg har i min laserpointer. Så kan vi prøve at se, hvordan ser lyset ud fra den. Det ser lidt heldig. Godt, så her ser vi så for laseren en meget smal pik i forhold til den meget brede pik, vi så før for glødetrådspæren, som virkelig indikerer, at lyset fra sådan en laser er stort set monokromatisk. Men hvordan ser fremtiden ud for laseren? Jo, kort sagt vil jeg sige meget strålende. Det er sådan, at laseren allerede i dag er et af vores præcisionsværktøjer i vores moderne teknologier. Og det er næsten også sikkert, at laseren vil blive et rigtig vigtigt værktøj i forbindelse med udviklingen af de nye teknologier, som vi får i de næste årtier. Specielt tænker jeg her på de nye teknologier baseret på kvantemekanikken, også kaldet kvanteteknologier. Inden for den genre, der finder vi sådan noget som kvantecomputeren, som vil være vores fremtidige supercomputer. Her er det meget vigtigt, at man kan manipulere med enkelte partikler, uden at de vekselvirker med andet end det, for eksempel laserlys, som vi ønsker at vekselvirke med. Her på denne slide kan I se nogle lysende pletter. Hver af de lysende pletter er faktisk et atom, som vi eksiterer med en laser nede i vores laboratorium på Fysisk Institut Aarhus Universitet. Om lidt så vil jeg sætte en video i gang, og så vil I se, hvordan de her små prikker begynder at blinke. Det, der sker her, det er sådan set, at ved hjælp af en laser, så kan vi skifte tilstanden af hver enkelt af de her atomer, sådan at de kommer enten i en lysende tilstand eller en ikke-lysende tilstand. Og det er præcis den type manipulationer, man skal bruge for at kan lave en kvantecomputer på længere sigt.
Så det, I ser her på billedet, jamen det er faktisk et eksempel på et modelsystem, som man kan bruge til at studere nogle af de basale principper, der ligger bag kvantecomputeren. For at give jer lidt en fornemmelse af størrelseordenen her, så er afstanden mellem de her lysende pletter omkring 20-40 mikrometer, eller noget i størrelseorden tykkelsen af et hår. Det kan godt synes lille, men faktisk er det sådan, at størrelsen af atomerne selv er 10.000 gange mindre. Så selvom at atomerne befinder sig meget tæt på hinanden, så er der meget langt mellem set på deres skala. Og det er det, der gør det muligt for os ved hjælp af laserlys, simpelthen at adressere enkelte atomer ved at sende lys ind på dem og dermed kontrollere dem. Selvom laseren altså fylder 50 her i 2010, er der absolut ikke nogen tegn på midtvejskrise. Snart tværtimod vil jeg sige, festen ser ud til bare at blive større og større. Jeg vil derfor til sidst gerne udbringe en skål og ønske alle fortsat god laserfest.